Så holder vi en lille pause på vej til LaLandia, alle mand. Så vi har lige en lille konkurrence her. Hvem kan stå på hænder i længst tid her på rastpladsen? 3, 2, 1. Way! Og her har vi en, der står på hænder. Sådan. Har vi lige Mutter. Og mor hun snyder. Prøv lige igen. En ordentlig en, Mulle. Jeg får beskidt fingre. Så er det Mika og far. 3, 2, 1. Så gør det. Ja, okay. Yes, vi vidste, hvem der vandt. Det vidste mig. Hej, hej. Og det er selvfølgelig Mika og far, der vinder. Yeah!